Så hvor meget tid bruges der egentlig på de sociale medier? Der skal nok være et eller andet, som snart kommer op. Fordi det hænger sammen med noget af det, som allerede har været. Med det her smartphone, som er på lige fod med tobak og alkohol. Og jeg tror, det vil være godt. Fordi at der er simpelthen alt for meget, som folk de skal kunne forholde sig til. Og så siger man, at de skal godt nok lige, og de skal lige huske at sortere fra. Det er bare ikke alle, der kan det. Og størstedelen sidder fast, og mange de forstår det ikke. Absolut ikke. Og det er måske derfor, at man så tænker, at vi er nødsaget til at stadigvæk oplyse og gøre opmærksom på noget, hvilket måske har sin ret på sin vis. Men at det jo også et eller andet sted ikke er helt i orden. Fordi at kort tid efter, jamen, så kommer det ene opslag efter det andet opslag, og så er der noget nyt, man skal tage fat på, og så måske er det sådan en måske er det ved at blive sådan en form for et syndrom, socialt mediesyndrom, som man ikke skal sidde og bruge en masse tid på at forklare om, hvad det er eller hvad det ikke er, men at man snarere skal se at få en masse mennesker væk derfra. Sådan, så der kan komme til at ske nogle ting. Og så kan det nok være, at man siger, jamen, vi er jo stadigvæk nødsaget til at være informeret og det ene og det andet. Ja. Men I er ikke stadigvæk nødsaget til at skal komme med det ene efter det andet opslag om, hvor farligt det trådløse er og wifi og sådan noget, når I selv benytter det. Altså, det holder ingen steder på ingen måde. Enten så må man ophøre med det, og så lave nogle videoer med et videokamera, eller et kamera, som kan optage video. Og så ligesom gå den vej. Og der er en ting, som jeg var vist inde på det tidligere, med nogle af de yngste skolebørn, som man lavede forsøg med tilbage i 2, 6, 8 eller 9 stykker. Som viste, de blev helt hysteriske, de blev helt apatiske. Og hvis de voksne fortsat bruger det her og ikke kan komme videre, jamen så sker der jo ikke noget. Der sker noget, fordi der er nogen, som enten har været igennem en trædemølle, som de på sin vis er kommet ud af, så har de fundet et nyt ståsted, og har dyrket lidt sport og rendt rundt om Christiansborg osv. Og det har været fredeligt nok. Og så er kommet videre, men hvis de kigger på sig selv og ser på, hvor de står i dag, og ser på, hvor mange mennesker, som egentlig hænger med fladet, ja. Og stadigvæk bruger det trådløse. Jeg har det bare sådan, jeg bliver sådan lidt, prøv lige at høre her, gider sgu ikke at høre mere af røv. Jeg vil gerne se, at der sker det, som der skulle have været sket for lang tid siden. Noget specielt økonomisk indsamlingsstøtte. Ja, du går bare i gang. Fint nok. Jeg har ligesom prøvet at gøre mit, og vi skal huske på, at YouTube har jo fjernet indtægtskilden angående reklamer, fordi at man ikke man vil ikke have reklamer på et eller andet, hvor overskriften det er det er lidt sjovt, det har jeg faktisk lagt mærke til, at som omhandler dødsmetal og mange af de der ting, det får lov at blive. Men det som virkelig er, det så stopper man folks indtægtskilde, det er ikke særlig smart heller. Men hele det der, hvordan man ligesom ikke kommer ud, eller også så laver man sådan nogle selvfede små aktioner. Ja, så var vi lige ude for kæmpe gasmaske, og det her Roundup, og så nu skal det handle om Roundup, og det kunne sgu da have været lidt federe, hvis man havde planlagt det noget bedre. Og så havde sagt, vi var så lige væk fra de sociale medier i 2-3 måneders tid. Cirka et halvt år, fordi at så lavede vi den her lille dokumentar, som er i nogle bidder, som omhandler, hvordan vi først talte med den der,
var klar over, at vi havde gasmasker på, det var Roundup. Efterfølgende så fik vi ordentlige dragter på, og fik simpelthen fra samtlige landbrug, og med hjælp rundt omkring på de danske øer, fjernede det her Roundup, og fik det deporteret. Det sker ikke. Jamen, nej, og hvorfor sker det ikke? Det er fordi, man ikke har lavet nogen speciale økonomiske indsamlingsgrupper. Derfor. Og så har man sådan noget som JFK 21, som, ja, men du skal bare melde dig ind, og det er fint. Og det er ikke fordi, at... Nej, det er da også helt i orden. Men de har jo heller ikke lavet nogen video, som forklarer, hvad de egentlig har tænkt sig at gøre, hvis de kommer ind i Folketinget. For de skal underskrive grundloven. Der er ikke lavet nogen video nu. Meget af det her, det, man bliver sådan, man kan næsten ikke have det. Fordi det er, der sker ikke noget. Og de mennesker, som, hvor man ligesom kunne hive fat i, og man kunne sige, lad os lige, eller kan du lige give en, ja, det, nej. Skærm, igen og igen, skærm, hele tiden. Og alt imens, så bliver det hele, det bliver privatiseret, endnu mere privatiseret, endnu flere offentlige ansatte. Og 5 år efter, så var det samme opslag omkring, at ja, det er jo også de frimor for helvede, mand, og jeg skal godt love dig for, at nu er det lige stedet med 20%, fordi quack. Men her er der en hel række bøger, jeg har også lavet et leksikon, duk. Der sker ikke noget. Der sker ingenting. Ja, men det er fordi, man kan ikke arbejde på den måde, man skal også, ja. Men kære jer, mand, vi er ved at nå dertil, hvor at... Stille og roligt, det bliver nogle andre faser, og vi skal huske på, at der er en generation efter os. Hvis ikke der begynder at ske nogle ting, så er de jo, som sagt, grundet så smadret, som vi ved, grundet alt det her, smartphone, wifi, chemtrails, med alle de her dustpartikler, og hvad der ellers er, GMO-fødevarer og økologiske landbrug. Jamen, vi har net og sådan noget, jamen, som alligevel ikke kunne finde ud af, at det skulle dyrkes undergrund. Nej, for så skal der jo det der farlige lys på. Hold kæft, mand, hvilken skole er du gået i? Så er du da ikke studeret. Det er det, jeg mener. Det blev sådan en dejlig, frisk, positiv video. Lige til kaffen. Og minus roundupen. Så jeg tror, det var alt for nu. Håber, du har haft en god aften. I hvert fald, hvis ikke, så lad den blive lidt bedre. Og se at få studeret nogle af de her ting. Og så stop med det der dobbeltmoralske, med det der mobil og tv, jeg ved ikke hvad. Så drop det helt. Vis du er en mand, vis du er en kvinde, vis du kan. Og sørg for, at dine børn også holder op med det. Det kunne være super godt. Det var alt for nu. Sidst, men ikke mindst, pas på dig. Hej.